Ja, velkommen her til skovene omkring Fredericia. Jeg har jo været jæger her i mange år. Her for nylig, der var der nogen, der tjekkede ind på en nedlagt landejendom. Jeg troede ellers, de skulle til at lave sådan en slags restaurant, indtil jeg i virkeligheden fandt ud af, at de var på flugt. Da de så begyndte at småkede sig, det er jo lidt småt, hvad man kan sådan kan lave her omkring, så løb de rundt og skød mine køer. Og det blev jeg den ulden lyne med der tosset over. De skal sataneme, der ikke rende rundt og skyde mine søer ude i skoven nu. Det kan jeg da nemlig godt fortælle dig nu. Men så lavede vi jo pølser ud af dem alle sammen. Pølser har jo på en måde altid fascineret mig. Det ved at dræbe et dyr, og så håne det ved at proppe det op i det eget tarm bagefter. Kan I måske forestille jer noget mere ydmygende, end at blive proppet op i røven af jer selv? Nej, det bliver nok lidt vanskeligt. For jeg kan dele nemlig godt fortælle jer, at ham der, Pastor Fjeldsted der, fra Adams æbler, dog, han kan jo godt være sådan lidt stiv i, dog. Han har delt Nima, der heller ikke har haft en ikke med. Boren, hun døde jo kort efter, han blev født. Herinde på stuen bagefter, og så skulle jeg dele Nima, der læge i, Buster, og spille fodbold, dog. I stedet for at stå med den græslåmaskine der, som om han ikke havde lavet andet i sit liv, dog. Men jeg kan dele Nima godt fortælle dig, at vi havde det sjovt, da vi lavede rejseholdet. Fordi der var vi ude i et skovområde, hvor vi fandt en dame, der var oversaget. Hun manglede både hoved og tænder. Og så kan man jo ligesom sige, at klaveret ikke spillet ret godt længere. Men jeg tror også, vi må se at komme videre. Så jeg bare siger tak for denne her gang.